Halløj, og velkommen til en lille Fortnite-video. Ikke den længste, jeg nogensinde har lavet, men vi spillede ikke lige så meget. Men derfor er der stadig nogle sjove highlights, så jeg tænker, at jeg lige klippet sammen. Jeg har simpelthen fundet det her skin halvvejs i Battle Pass allerede. Det er så sådan en hurtig halvdel, fordi at mange af dem her, det kommer fra de her blå quests, som man får XP. De tager længere og længere tid at klare, så det kommer til at tage længere tid at få de sidste 50 levels. Men altså, det er stadig ikke dumt. Ja, min halvnavnebruder, Ras, den der ikke ved, der hedder Rasmus, der bliver spurgt om i kommentarfelt konstant. Jeg kender det ret tit i hvert fald. Jeg hedder Rasmus, uden med S, Rasmus. Han hedder Ras. Han er lidt halvnavnebruder. Og så er han en rigtig fin skin. Han ligner lidt Scream fra Counter-Strike, hvis der er nogen, der kender ham. Han spiller ikke mere, så det går. Hvis I ser lige PC, så gør jeg nok ikke. Men ja, det er jo bare lidt hyggespil. Ikke en kort, ikke den længste video, som sagt. Men ja, enjoy alligevel. The Spire? Ja. Det er de også. Hvad råber du af, Kim? Jeg råber Anufi. Jeg sagde, hvor du skulle vælge, men så valgte Saki. Så det er jo så. Jeg vidste, at Anufi gerne ville have mig til at vælge, så... Den tak nu. Jeg ville faktisk gerne have valgt, så... Og nu får jeg valgt Dirty Dogs. Jeg tror, jeg havde valgt Dirty Dog. Ja, hvis den ville komme. Jeg skulle ikke have sagt det. en rookie mistake. Det er Kønnes mor. Ja. Det kommer jeg måske til at fortælle dig om, og så ja. Jeg har ikke været den samme side. Nej, har du ikke. Så pickaxe af døren. Åbn lige døren. Open up. Open. FBI. Hun smadrer ikke engang døren. Hun bare pickaxe på ingenting. Wait. Ej, yes! Du kunne være lidt karma, hvis jeg samlede op i anden gang. Jeg er jo ikke klar over, at du ville smide den. Frag den ene. Der skyder jeg ikke, det er heldigt. Jeg tror, at de er det inde i heisen, der er jeg. Wait, han havde den i guld, og der var en til at tage fighten. Nå, en shockwave. Det er mit kill! Nej, det er en primary shotgun. Åh. Kom igen, Norten. Jeg havde den i midten. Jeg skal duel! Ja, jeg skulle lige sige det. Saki, det er altså den nye meta. Hvad så? To forskellige shotguns. Okay. Det tager kun 1 sekund at skifte imellem dem. Og det kan altså godt... det kan godt betale sig. Ja, nu er vi meta til den sæson. Det er duel shotgun, og så gennemzone og trappen strategien. Og dem er altså god til. Der er nogle lyd i zonen. Han cracker ham den værste. Jeg kan ikke se noget som helst. Nå, han er bum. Han er på TikTok, ham her. Det er vildt. Ja. Det er helt crazy. Den anden er skadet der. No. Jeg tjekker han. Det er ikke vildt. Okay, jeg glæder, hvis man ikke har dual wield shotguns. Det er... Ja, det gjorde jeg for mange sæsoner siden. Jamen, det var to af de samme. Ups. Oh shit. Nå, det er bare han der. Fucking hell. Og Corn Man. Ja, han kom kraftedeme ud. Det er værd, du siger, men du kunne møde tredje vejen frem eller noget. Ja. Men du skal bare kun bruge... Du skal bare kun skifte, hvis du hopper ind i en boks. Okay. Ja, fuck det. Han er 1 HP den sidste. Men du virker bare ikke på den der... Ja, ja. Det er en pistol. No blue. Han løber derovre. Han har 50 hvid. Ja, de er låst, begge de biler her. Alle tre biler er låst. Du havde også set. Giv mig med, kid. Nej. Nu for din... Idiot! Okay, fortjent. Så er der ikke rigtig noget. Så er det sildfisk, jeg får. Og dem her, de giver også lidt liv. Men det er godt nok ikke meget. Jeg er død. Jamen, skal jeg lige... Ja, ganske kort. Ja, jeg er nødt til at løbe langs vandet, håber på det. Jamen, tak i det også. Ja, det... Det kommer nok ikke til at ske det her. Vent, er der sådan en Dasha der? Dasha... Nope. Jamen... What the fuck, mate? Ej, du er heldig. Jeg tror heller ikke, jeg nåede alligevel, men det er den... Det er lidt akavet, jeg rammer op ved siden af. Det er goodie pick. Et fakt. Der bliver danades. Det kan jeg høre. Joink. Big joink. Jeg vil ikke engang ramme headshot, fordi du kæmper bare ikke med den her normalt, men...
I hvilket det er. Det er altså den værste AR, der nogensinde har været i spillet, det her. Med makeshift AR. Åh, brokke. Jamen, det går, brokke, ja, den kommer, den er lort. Men jeg købte en blå AR, hvorfor har jeg... Åh, jeg er en idiot. Jeg ved ikke, hvorfor jeg ikke fik den af min inventory, men det... Jo, men noget nyt. Shut up. Hvad laver du herude? What? Hvorfor går man rundt herude? Hvorfor går man rundt herude og spiller fræk for? Ja, jeg se! Det render, det virker faktisk lige der. Der er en, der er cracked over. Når man lige har et sekund til at skifte. Jamen, det er det. Det er fucking godt. Yes. Åh, mit medkit. Der var et medkit her lige før. Jeg har et medkit her. Jeg har to fisk. Ja, folk går over ved den. Wait. Jeg ser dem. Kan lige sætte sig så tæt? Du det! Wait, jeg er disconnected, eller hvad? Du sidder i hvert fald meget stille. Er du tilbage? Ja, jeg kan se, at jeg løb frem, mand. Nej, du dør nu. Er du ud? Ja. Du blev laseret. Nå. Det der træls, det der. Er du inde igen, eller hvad? Nope. Jeg står ved med rester. Jeg står bare og spinder buen, og der er to mand, der løber ud i zonen på min skærm, så den nu finder også. Jeg er tilbage. Ja, det er et ret uheldigt tidspunkt bare at stå og spænde bue i evighed. Hvad fanden, han kommer ind med en fucking pistol! Hvad han bliver bare pickaxet altså af mig! Get far! Du er et bedste pickaxe i dag. Nu får jeg sender dig op til dem. Gør det! Oh shit! Fød. Vent, var det alle? Ja, der er kun to. Så jeg billfightede lige mig selv her. Det er også en fair fight. Hvis den er interesseret med at bille sig selv, så er det 2-2. Do. Åh, det var ikke... Åh, han røg igennem en væg. Oh my god, så var noget. Wow! Jeg havde, når de bare sidder fast i ens boks med sådan en shotgun der. Det var forfærdeligt. Jeg har fået en blå revolver. Let's go! Der er vundet. Kom her! Nej! You are the goat. Næsten vand AI med det navn. Nej, han skal bare ramme mig en gang mere. Han har den ufi. I believe. Nej! Kom nu. Jeg skal også bare ramme ham en gang mere. Det her, det er, så, det er spændende. I skal næsten ind i replay og se det her efterfølgende. Fordi det er da godt nok en gejser det her. Du taber ikke den PS fejl. Du skal ikke ramme en godt. Det er jo ikke engang... Bare sig til, hvis du skal hjælpe, ikke? Det er fordi, jeg har løbet efter ham lang tid, jo. Jeg har masser af HP. Ja, ja. Men han har en bue om der. Så har han kraftedet med en bue mere. Og byg ham. Stop ham! Ja! Er du klar over, hvor lang tid jeg har løbet efter ham? Bitch! Oh my god. Okay, du går. Puha. Han holdt bare i bunden med en SMG, og det gjorde bare ondt. Men ikke ondt nok. Nope, men det var fandme tæt på. Simpelthen bare fordi du er bedre spillerkøn. Ja, det er simpelthen derfor. Du er den bedreste spiller. Det kalder de mig. Ikke så mange steder, men... Jeg har ikke lyst til en mechanical bow for helvede. Jeg kan godt, vi kan bytte, hvis det er. Jeg har en primal. Ja. Yeah. Jeg kan lave sådan en shockwave med. Kom her, jeg er bag dig. Nå, jeg er cyber fire mod. Værsgo. Bitch, I'm behind you. Og det, jeg tror du var en blå indrød. Okay, ja, det er fint. Det var sådan en makeshift, det er der, ikke det? Jo. Ja, skæmmer du vildt. Ja, det ligger der. Den ligger derinde. Nå, ah, okay. Jeg fik killet. Wait, what? Det får jeg ramt. Jeg skulle bare hen af med en pool lige før. Så må du sgu også spille vibe ham, altså. Ej, come on! Det var da dig, der var en kont! Det var da fortjent at køre, han fik det. Så jeg kan tænde, når du bålet? Ja. Okay. Jeg ligger mig om. Ja, det vil være spændende. Jeg healede også lidt samtidig. Så jeg heal mig. Jeg magter ikke det her. Jeg gider ikke ligge rundt hernede. Så har jeg bedre ting at tage mig til. Jeg skal ikke begge to pille mig i røven. Ej, jeg kommer til at gå ind i mit inventory. Wait, må man ikke det? Nå, nej, det er rigtigt.
Okay, nu er fedt, rolig. Nu er fedt, det er bare for, bare for ons. Vi... Vent, mister du ikke liv nu? Vent, mister du ikke liv? Wait. Oh, vi tager dig med! Vi kan ikke engang carry ham. Okay, vi skal nok... Han mister ikke liv, kønne. Vi kan bare kravle ham. Nej, så går jeg ud og spiller. Du kender nu, vi. Jeg lever. Liv, mand. Nej, da. Rolig, jeg har dig. Åh, kylden kønne, altså. Ja. Ja, men nu er vi endelig lige kommet ud, og vi kommer ud af sporene. Fucking simpa, altså. Ja, men jeg simper for nu, for det gør jeg altså. Kan jeg låne det store skjold der? Ja, nu. Fra en ven til den anden. Så betænk, som du lige pludselig er blevet. Sådan er jeg. Jamen, en har et. Det er sgu da team. En har et oppe. Han havde lagt skidt forbi. Han havde big pump til mig. Oh! Jeg har smidt min revolver. Oh, jeg stinker mig selv. You suck, Nufi. Ah, you stink, sorry. Sorry. Nej, nej, den stinker ikke. Ah, ramte den 124. Oh my god, ding. Jeg ikke sikker noget af det der træ her. Nå, der er en. Ramte en her for 61. God. Det er min stink. Okay. Han havde nok noget mere herinde. Ja. Det er slet ikke tæt på det der. Det snakker vi ikke om. Er en busk, eller hvad? To andre nede ved mig, ja. Okay, så er der en tilbage. Der er en marshmallow her, man giver flere af deres sko. Har vi noget til ham her? Jeg har en gave til ham. Det har jeg ikke. Han er skadet 100. Lad ham lige først nu, Phil. Lad ham lige først. Wow. Ja. Jeg har noget for gave. Mate, kom her. Fra mig til så, dig. Jeg var så til på lige trykken lige. Mate. Vil du gerne have vinde? Nej, der nu, han bokser sig inden. Mate, kom her. Du vil gerne have den her. Vi kan lige teste. Prøv at lave det der rest der, som det virker. Nej, du. Ja, vi bygger ham lige af, mens. Han går lidt efter. Han er fokus mig nu. Ja, jeg ved lige, så fortsætter han bare. Kæft, det er smart! Kæft! Nul damage! Jeg kan tænke, bare lad mig bløde ud, så lad mig bløde ud, så se, om... Du tager ikke damage, jo. Jamen, det kan være, at jeg tager damage alligevel, fordi den der cirkel der med, at du racer mig, kører stadig videre. Den er stoppet nu. Du ligger bare der uden at miste liv. Kæft, det er smart. Nej, jeg begynder at miste liv igen. Jeg begynder at miste liv igen. Ja, det er godt. Skal man lige refresh. Okay, good to know. Du lader det være. Vi har Nufi tilbage. Let's go. Den er tabt. Okay, han var ved at pickaxe ham. Han er ved at splifte sakke. Og lige... Åh oh, nej. Hvor er han? Han går hernede. Han står... Han er bare... Jeg ved ikke, om han har set mig. Han er det der måske ikke engang. Hej, mate. Jeg skal bare skrive ud. Sommen med en boom, altså. Okay, ja, du kan bare stinke ham i ryggen, det er også fint. Jeg stinkede ham i hovedet. Jeg var fuldstændig ligeglad med mig. Jeg stod bare og kiggede på, mens han ville blive sagt helt. Han manglede to væk. Så var den der ellers. Jamen, jeg vil ikke have mine venner dør. Åh, tænk sådan. Jeg tænkte, hvis Saki han skulle dø af fall damage. Det ville han aldrig nogensinde gøre mod mig. Skud mit skud på vej ned, jeg kunne redde mig selv med en shotgun i. Faktisk har været cool nok. Hvorfor er jeg ikke først? Nå, det er fordi man ikke kan, når det er. Nå. Ja, men... Det var ikke cool at ligge så langt i næs, så get fucked.